Så er vi nået over til lidt praktisk info. Mange steder på skolens areal er der videoovervågning. Det har vi for at beskytte skolen, men også for at passe på jer. Så er Hansen bare noget, der hedder, at vi er selvforsikrede. Hvad betyder det? Jamen det betyder... Ind til benet. Smider nogen en sten igennem et vindue ind til værelset, så dækker vi selv vinduet ind til værelset. Men var deres intention at smide stenen ind for at bryde døren op for at stjæle alle jeres ting, så dækker vores forsikring kun vores inventar. Det vil sige, at den dækker ikke jeres computer, jeres tøj, jeres kamera, jeres you name it. Så det skal jeres egen forsikring sørge for. Så tjek op med dine forsikringsbetingelser. Hvordan står du stillet, når du er her? Så står der under praktiske oplysninger også uanmeldt besøg på værelset. Det kan jo være en lang række ting, men lad os lige ganske kort. Når du nu er flyttet ind, så finder du ud af, gud, sengelampen virker ikke, toilettet trækker ikke ordentligt, der er ikke ordentligt tryk på mit vand. Alle de der ting, der nu kan skabe en eller anden form for irritation på værelset, det kommer du nævner til os. Og så skriver vi det til noget bygningstjeneste, og bygningstjenesten eller vores serviceteam, de kommer så og udbedrer det. Måske ikke dagen efter, men inden for kort tid efter. Når de kommer over, så banker de på døren på værelset, og så går de ind. Så hvis man er hjemme, så husk at give lyd fra sig, så vi ikke får trælse uheldige episoder, hvor man står i en situation, man ikke har lyst til. Det samme gælder selvfølgelig, hvis aktivitetsassistenterne bliver bedt om at lægge et eller andet over på jeres værelse. Det kunne være et brev, det kan også være en henvendelse, det kan også være, at man bare kom forbi. Jamen, så banker man lige på. Personligt så banker jeg på og tæller til 10 og afventer lige, når jeg så stikker kortet i døren, da mit kort åbner alle døre. Så siger jeg, er der nogen hjemme? Og hvis der er nogen hjemme, så giv lige lyd fra jer, fordi for selvfølgelig vil vi jo gøre alt for at respektere jeres privatliv, men vi har nogle gange brug for at komme på værelserne. Sidst men ikke mindst, så har vi jo undgå tyveri og indbrud. Det er noget af en flot ting at sige, hvordan undgår man det. Det kan vi selvfølgelig ikke sikre, at man undgår. Men man kan godt tage sine forholdsregler til, hvordan kan jeg undgå det her. Det kan du blandt andet ved at lige forestille dig og kigge ind på dit værelse. Hvordan ser det ud nu, inden du forlader det i skole, skal hjem på weekend? Ligger der nu alle mulige fristende ting inde på værelset, og terrassedøren er kun sat på haspen, eller vinduet er kun sat på haspen, så frister det jo svage sjæle. Jeg vil da sågar sige, at selvom dørene er lukket, jamen så tænk over, hvordan du forlader værelset. Ligger der dyrt isenkram af det ene eller det andet, jamen skub det ind i skabet under dynen, et eller andet, så det ikke ligger og frister. Har vi tit indbrud? Nej, jeg kan nærmest ikke huske. Vi er 10 plus år siden, at der har været indbrud, men det kunne komme i morgen. Og det ville være træls på godt jysk. Så tænk over, hvordan I forlader værelset. Det var praktisk info.